كومنت في لاتينه Statuen av moren med de tre barn. Det er fint, det lover. Men jeg har snakket med herr Gorm. Hej Alfred. Alt godt? Godt. Nu skal du bare høre. Vi har solgt statue nummer 6 til en samler i St. Petersborg. Og der kommer nogle flyttemænd i morgen kl. 16 for at hente den. De skal nok skille den fra soklen for at få den ud af døren. Men jeg skal nok lukke dem ind. Du skal bare sørge for at være der bagefter for at lukke museet. Hører du efter? Jamen, tilbage til arbejdet. Kan vi se, du sviner museet til? Ja, nu er det nok for i dag. Ud med dig! Thank you.
menneske. Døren var åben. Hun skal væk i aften. Ved du godt det? Ja, jeg hørte det. Til Rusland. Du har tegnet hende helt forkert. Skyggerne over hendes kravben ligger anderledes, dybere. Så her i november, der er det hele mørkt i hendes ansigt ligesom skjult. Som om hun var bedrøvet. Og så... Buen på nakken. Jeg skal svare nogenlunde til buen på barnet dernede. Jeg har altid undret mig over det mindste barn der. Han som gemmer sig. Ja, men også er det meget spændende. Har du barn selv, egentlig? Nej. Hun er smuk. Ja, jeg ved det.